kender du det? Du har bygget et fedt hus og har alt, hvad du skal bruge. Diamanter? Check. Crazy våben? Selvfølgelig. You name it. Men det er også lidt kedeligt. Vend dit gamle liv ryggen og start på ny allerede i dag. Med ilden. Sæt ild til dit hus nu. Tidligere skulle jeg smadre mit hus med stone axe eller dynamit, men det gjorde mig trist. Så prøvede jeg ild, og wow, det var effektivt. Så nu har jeg ingenting. Tak, ild. Det var så lidt. Men vent, der er mere endnu. For hvis du ringer allerede inden for en halv time, får du det nyeste inden for state-of-the-art designteknologi. En svand med vand. Ring nu på 555/hjælp, jeg brænder. Du kender det. Du står og miner, og pludselig står der en creeper bag dig. Damn! Det er så irriterende, mand. Hvornår går den væk igen, hva? Nu er den her. Lavedragten. Lavet i 100% smeltet magma fra top til tå. Og med en gennemsnitstemperatur på ca. 1000 grader. Og i lækkert smeltet stenmassedesign. Den er varm. Køb lavedragten nu og slip af med creepers allerede i dag. Også for at du smelter til ingenting med lavedragten og dør super meget af det af 1-1 trilliard. Er du træt af, at lynet fra Thors hammer hele tiden slår ned i dit fjæs? Bare rolig. Få dig en guttermand. Kablau! En guttermand er en ekstra en af dig, der altid tager skraldet for dig. Vi startede med at tage 2 stykker rødt kød fra en zombie, 1 stykke gris og 1 stykke villager. Så blendede vi det hele sammen og kogte det ved 1000 grader. Og værsgo, 1 stykke guttermand. Gå ind i din nærmeste menneskehandel og vælg den guttermand, der passer dig. Pow! Vi skal have priserne i stumper og stykker.